CHL Fusion. Vi ønsker at fusionere motion og skoledagen. Ja, og grunden til, at vi gerne vil det er simpelthen, at når det er, man laver motion og laver fysisk aktivitet, så udløser man en masse stoffer i ens krop, som der hjælper med at stimulere hjernen på en masse forskellige måder. Det innovative ved det her, det er jo selvfølgelig, at det aldrig er set før på skoleskemaerne i for eksempel gymnasierne og skolen. Og det er jo ligesom der, hvor vi ligesom vil komme med vores idé, og så ligesom medbringe det til skolen og gymnasierne, så de unge ligesom har nemmere ved at lære tingene og få den her indlæring, som man nogle gange har lidt svært med. Ja, og skal I huske til næste gang, at 9 gange 9, det er lige med 81. Nogen der ved, hvad 9 gange 9 det giver? Det ved jeg. Som I kan se, så hjælper vores idé med at gå ind og stimulere hippocampus, så man får et bedre indlæringsmiljø. Så her der er det innovative ligger altså i skemaerne på gymnasierne og folkeskolerne, hvor vi har nuværende skema, som hedder, vi har første modul, andet modul, tredje modul, fjerde modul, og hvor vores innovative skema vil hedde, at der bliver indlagt tid til motion i starten af dagen, og så vi stadigvæk har vores andre 4 moduler.